Hej igen YouTube. Endnu en Ask Me. Ja, vi har fået et Ask Me spørgsmål fra Simon Sjodje Jensen, som spørger, hvad fortryder du mest af alle dine køb? Og det er faktisk en ret svær en at have på. Jamen, jeg tror, altså, hvis jeg skal sige et køb, jeg fortryder allermest, så er det næsten, at der var på et tidspunkt, hvor jeg gik meget ind for, hvor jeg gerne ville mixe musik og så videre, så købte jeg sådan en DJ-controller til computeren, som jeg kunne sidde og mixe med. Den kostede 1.500 brugt, fordi den kostede 3.000 på ny eller sådan noget. Og jeg købte den så brugt for 1.500, og så meget har jeg ikke fået den brugt, så det har overhovedet ikke været pengene værd. Det er nok det køb, jeg fortryder allermest. Det har overhovedet ikke været pengene værd. Siden jeg kan få brugt det særlig meget, ellers så synes jeg, at de ting jeg køber, de er ret fornuftige og gennemtænkt, så det er nok det dummeste køb, jeg laver. Man kan ikke undgå fejlkøb. Abonner, like, stil også nogle Ask Me spørgsmål. Stil til en specifik person her. Ned i kommentarerne, send en privat besked, et eller andet. Bare sådan en tøvelse. Vi ses.